så er det blevet sommer, og det er blevet grilltid, og vi har gang i turbostarteren. En af de ting, folk de spørger om, det er, hvor lang tid tager det egentlig at tænde op, når du bruger turbostarteren. Vi har som tommelfingerregel, at det tager mellem 10 og 13 minutter. Men det afhænger selvfølgelig meget af kultype og hvor varmt det er, hvor fugtigt det er, specielt hvor fugtigt det er. Har de stået i en carport og trukket rigtig meget fugt, så tager det i sagens natur længere tid. Men for at kunne illustrere det lidt bedre, hvor lang tid det egentlig tager, så vil vi her hen over sommeren tænde op i nogle forskellige kultyper. Og i dag, der tager vi at tænde op i nogle Nature grillbriketter. De er købt i Excelbyg, så vidt jeg husker, til omkring 100 kroner. Men lad os komme i gang. Når vi tænder op i turbostarteren, så starter vi med at lægge 5 af de her Weber optændingsblokke på. Og vi bruger oftest selv Weber, fordi at det gælder om, der er masser af energi i dem her, og det gælder om at få tilført kullene rigtig meget energi meget hurtigt. Det vil sige, at de der i kokosfibre brune nogle, de duer altså ikke rigtigt, fordi der er ikke så meget knald i dem. Dem her, eller dem, der kommer i poserne, de er også gode. De der. Men det skal være sådan en petroleumsbaseret optændingsblok. Og så skal vi have nogle kul på. Vi går straks i gang. Sådan. Så er der til en steg, forhåbentlig. Og så starter vi dem her. De tager godt ved sådan en dag som i dag. Så sætter vi vores starterrør på. Og så kører den. Og så er det bare at vente. Sådan. Så er der gået knapt 8 minutter, og vores briketter, de er klar til at komme på grillen. Hvis du vil læse mere om turbostarter, så kan du gøre det på det her link, der står lige her på turbostarter.dk. Men lad os få kullene på grillen og se, hvor varme de er. De er i hvert fald velvarme herfra. Og så sætter jeg starteren her tilbage på turbostarter. Og så bliver den ved med at køre ind til røret er koldt, og i hvert fald i 13 minutter.